Her London, BBC sender til Danmark. I hører os i 19 meter båndet, for to bølgelængder i 31 meter båndet, i 41 meter båndet og for 1500 meter. I dette øjeblik meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og i Danmark har overgivet sig. Her London, vi gentager. Montgomery har i dette øjeblik meddelt, at de tyske tropper i Holland, Nordvesttyskland og Danmark har overgivet sig.